Hej med jer alle sammen. Steffen fra Mikenza her. Vi savner jer alle sammen hernede. Jeg står hernede i centret, hvor der plejer at være masser af mennesker, men jeg er hernede alene. Men jeg tænker, at jeg vil lave lidt træning til jer, lidt thai-boksetræning. Det svarer cirka 20 minutter, så jeg håber, at I vil tage jeres træningstøj på og være med her. Og hvis I ikke allerede har træningstøj på, så sætter jeg lige videoen på pause, og så går jeg op og tager træningstøj på. Og så henter I lige hele familien, og så er jeg med på stuegulvet. Og for ligesom at kunne dokumentere, at I er med, så vil jeg gerne se nede i kommentarfeltet en masse billeder fra jer alle sammen, hvor jeg kan se, at I har været med derhjemme. Så lad os prøve en gang at træne sammen, alle sammen, men hver for sig, kun i kommentarfeltet med masser af billeder. Det kommer til at bestå af lidt opvarmning af led. Vi kommer til at køre lidt en lille hoppe exercise, motions exercise. Kør lidt skyggeboksning eller øvelser, og vi slutter af med lidt styrketræning. 5 minutter af hver sæt. Jeg undskylder på forhånd, at det bliver lidt aerobic betonet, fordi det er lidt svært at køre thai-boksning, når man ikke er 2-2, og når der ikke er puder og sæk, man kan sparke på. Så den her workout, den er lavet til, at I kan komme i gang hjemme på stuegulvet derhjemme. Så hvis I er friske, så lad os komme i gang. Vi starter med at varme vores led op her, så vi starter med vores håndled. Vigtigt, at det bare kører rundt i alle leder og kanter. Går vi over til vores albuer her. Svinger albuerne godt rundt her. Sådan så, at de også bliver rigtig varme, albuerne her. Kører den ene og den anden vej. Så kører vi vores skuldre her tilbage her. Baglæns på skuldrene. Og vi kører forlæns på skuldrene. Kører store sving fremad her. Helt op og ramme ørerne. Baglæns. Kommer lidt gang i blodet allerede her. Kører vi overkroppen her. Store rotationer her. Og den anden vej også. Kører vi hoften her. Helt ud, så man kan mærke, det roterer i skålene. Og den anden vej også. Tag fat her, så kører vi knæene her til den samme side her. Den anden vej også. Jeg håber også, I får brugt tiden lidt fornuftigt derhjemme med at hygge med familien og få lavet en masse sjove ting med ungerne eller med konen eller hvad man har lyst til at bruge sin tid på. Jeg skal lige af med anklerne her, den ene ankel her. Frem og tilbage, op og ned. Igen, vi håber hernede, vi kender sig ikke, at det bliver alt for lang tid, vi skal undvære jer. Vi håber, at vi snart ses igen. Vi prøver det bedste på at få hjulene til at spinde rundt hernede indtil da. Så alle ledene er varmet lidt op, så kommer vi op og står og hopper lidt her. Så kommer der en lille gymnastiksession her. Kører lige lidt sprællemand her. Og vi laver lidt skiløb her.
kommer den svære, fortsætter med skiløb med benene, sætter sprællemand på armene. Og så bytter vi rundt, så vi kører sprællemand med benene, skiløb med armene. Er det sådan en, der godt kan blive lidt sjov? Det er ikke alle, der kan finde ud af det. Kom ud af twister her. Og vi kører lige 20 hurtige twist. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Så hopper her. Er I klar? Okay. Det næste, der sker nu, det er, at vi kører en hoppesession, hvor vi kører knæ. Både indvendig og udvendig. Vi kører spark lige frem, spark til siden, og vi kører hele tiden sæt af 10. Så håber I er klar. Hele tiden sæt af 10. Vi kommer op og står og hopper her. Vi starter med venstre ben, og vi starter med knæ lige op her. Og vi kører 10 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modsat ben her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kører vi den udvendige herud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kører vi herover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så kører vi med spark lige frem her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modsat herover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og herud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og modsat herover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, tak. Dejligt, ikke? Dejligt for lægene. Dejligt for lårene. Dejligt for hjertet og lungerne. Kommer der nogle hop her. Også 10 styk ad gangen. Hvis I bor i lejlighed, så er det måske ikke så godt for underboen. Men det tager ikke så lang tid. Ser sådan her ud. I hopper op her. Op i et højt hop, og vi kører 10 stykker. Værsgo, her. Ja, stille og roligt igen. Du
tager benene, hænderne her bagpå. Så laver man små hop her. Hvor man lige op og ramme hælene. Også 10 stykker af dem. Er vi klar? Værsgo, 10 stykker. Ja, tak. Så skal vi have 10. Hop igen, men med en squat på, så vi kører her, ned her, og helt op og hoppe. 10 stykker af dem. Værsgo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og vi hopper her. Husk at få trukket vejret ind imellem. Og vi kører 10 sekunder med nogle små spurter. Her, ned ad klappe. Og op og kører her. Høje knæløftninger. Lige stået med. 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Og vi kan lige nå en sidste. 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var gymnastikken. Vi er 10 minutter inde i træningen her. Nu kører vi over til lidt mere bokserrelateret. Så vi skal op i vores udgangsposition her. Venstre ben foran højre. Hvis I er højrehåndet, hvis I er venstrehåndet, så er det selvfølgelig modsat. Højre ben foran venstre. Hele tiden op med hænderne her til hovedet. Normalt når jeg underviser i thai-boksen, så vil jeg godt have, at I er meget hernede i knæene. Og være hele tiden er klar. Men fordi vi skal lave træning derhjemme på kort tid, men med høj puls, så vil jeg godt have, at I kommer op og står i jeres udgangsposition heroppe og hopper. Hænderne er stadigvæk til hovedet her. Så kører vi nogle små serier. Vi kører 1, 2, venstre knæ. Og bagefter kører vi 1, 2, højre knæ op her. Så vi står klar med at hoppe her. Venstre. 1, 2. Venstre. Hoppe igen. Højre. 1, 2. Højre. Vi er klar igen. Venstre. Højre. Klar igen. Venstre. Højre. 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 Højre. Kører den samme øvelse, stadigvæk venstre og højre. I stedet for at det kun er et knæ op, så kører vi frontspark. Langt frem med sparket. Brug hoften til at komme frem. Pas på, at I ikke rammer fjernsynet. Eller telefonen, eller hvor I ser videoen henne. Hænderne op til hovedet. Det vil sige, at vi kører først venstre. 1, 2. Frontspark med venstre. Kører vi højre. 1, 2. Frontspark med højre. Vi er klar. Op og stå klar her. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre.
Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. To til. Venstre. Højre. Godt. Står stadig klar her med hænderne oppe. Altid hænderne oppe. Også selvom man slapper af og lytter. Nu kører vi. Hver gang jeg råber, øj! Så kører vi 1, 2, 3, 4 stød. To spark med venstre. To spark med højre. Så den ser sådan her ud, hver gang jeg råber. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Og stå klar igen. Op og op, vær klar. Vi har 1 minut og 20 tilbage. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Og balance, balance. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Så er klar igen. Øj! Øj! Sekunder. Øj! Øj igen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 4. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Kom så det sidste her. Øj! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Træk vejret. Træk vejret. Så har vi lige det sidste, vi skal have kørt her. Det er 5 minutters styrketræning. Hvor vi får vores arme, får vores mave, og vi får vores ryg i gang. Vores ben har vi arbejdet med de sidste 10 minutter, så dem springer vi over her med styrketræningen. Men vi får arme, mave og ryg. 5 minutter i det hele. Så vi går ned og står klar her til en armbøjning. Gå lige tilbage, så I kan se. Så står I her på min kommando. Kører I ned og op. Så vi kører ned og op. Vi kører ned og op. Vi kører ned og op. Godt arbejde. Vi kører ned og op. Vi kører ned. Og husk at blive ned, indtil jeg siger op. Husk at blive ned, indtil jeg siger op. Vi kører ned. Og vi kører ned. Og vi kører ned. Og vi kører halvt ned her. Og så pumper vi. Og vi kører. Den er hård, den syre. Vi kører halvt ned igen. Her. Og vi pumper. Og vi kører helt ned og ligge her. Og vi kører helt op. Godt. Kommer ned og ligge på maven her. Så kører vi rygbøjninger. Vi løfter overkroppen her. Arbejde, arbejde, arbejde. Vi lægger hænderne i gulvet her. Så løfter vi underkroppen.
Rigtig godt arbejde alle sammen. Vi ligger stille her, vi kører hænderne her, så kører vi fra side til side, side til side, side til side. Prøv at holde stortåen i gulvet ham, side til side. Vi ligger her frontalt, stræk hænderne, vi kører venstre hånd, højre ben, strækker det ud, strækker jeg så meget I kan, lige løfter det, lige løfter den et enkelt sekund, lægger den ned, venstre arm, højre ben, vi kommer om på ryggen, kører vi mavebøjninger, kommer det her på låret, op og rører forsiden af knæet. Kom op her, så kører vi udvendigt med albuerne og indvendigt med albuerne. Smider hænderne under numsen, og her så løfter vi benene op her og ned lige over gulvet. Vi hører 90 grader, ned over gulvet, 90 grader, bare kør det langsomt op og ned, det skal ikke gå hurtigt. Ti sekunder til. Lægger hænderne her, albuer og håndflader i gulvet, så kører I bare overkroppen helt op til loftet. I gang med de sidste 20 sekunder. Giv det sidste. Det var 20 minutters træning, god opvarmning, god høj puls, god hoppe, lidt aerobic thai-boksning og til sidst lidt styrketræning. 20 minutter, det kan I alle sammen afsætte. Så hvis I har set videoen uden at være med, så er det spole tilbage og starte den forfra. Og så husk at smide nogle billeder ned i kommentarfeltet, så alle kan se, at vi giver den gas hernede i Mikenta. Vi glæder os til, at I kommer tilbage. Pas på jer selv.